Hvad var det, vi lærte i 2014, som vi kan tage med ind i 2015? Man kan for eksempel spørge, hvad lærte vi om Venstres formand, Lars Løkke Rasmussen, i 2014? Ja, vi lærte, at Lars Løkke stadig ryger, men han kun ryger steder, hvor han må ryge. Jeg har ikke røget steder, hvor jeg ikke må. Jeg har ikke røget steder, hvor jeg ikke har måttet ryge. Heller ikke til COP15 i København. Jeg har ikke røget steder, hvor jeg ikke har haft lov at ryge. Heller ikke i de valgbusser, I brugte under valgkampen i 2011. Jeg har ikke røget steder, hvor jeg ikke har haft lov at ryge. Heller ikke på dit eget kontor, der året efter, at du havde indført rygeloven. Jeg har ikke røget steder, hvor jeg ikke har haft lov til at ryge. Står du og lyver nu? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Og jeg har ikke røget steder, og Venstre ikke haft omkostning. Jeg har ikke røget steder, hvor jeg ikke har haft lov til at ryge. Ja, så er det slået fast. Han røg ikke, hvor han ikke måtte, og han løg naturligvis heller ikke. Der er et gammelt ordsprog, som siger, har man penge nok, så kan man jo heldigvis købes ud af mange problemer. Det tror jeg faktisk ikke, der er noget udtryk, der hedder, men det er sådan, Venstre de opererer. Vi lærte så også med sikkerhed i 2014, at Lars Løkke er den type mand, som lader sit parti betale for hans undertøj og også en masse andet tøj. Men den helt store ting for Venstre var jo formandsopgøret. Christian Jensen, han var lige ved at blive en rigtig mand, der ville være formand for Venstre, men så turde han så ikke alligevel, det lille pus. Men heldigvis blev Lars og Christian enige om at dele formandsposten. Og nu var de rigtig gode venner, altså rigtig gode venner, sådan rigtige BFF'ere. Der har været forskellige løsningsmodeller. Ny formand, ikke ny formand, hvis ny formand, hvem ny formand, hvornår ny formand. Så det er den konklusion, der er på aftens møde, så vil jeg lige give ordet til Venstres næstformand, Christian Jensen. Og komme med et budskab om idéer og holdninger og tanker, følelser, som er vigtige at have med i overvejelserne for at skabe det Venstre, vi skal skabe. Det er BFF, det der. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Og i øvrigt, hvis man lige dvæler et øjeblik ved Christian Jensens knor, man har aldrig set mand med så hvide knor, efter en så lykkelig omstændighed, som man skulle finde ud af, der skulle være formand for Venstre. Nå, man sådan ser rigtig venner altså ud. Rigtig gode venner i Venstre. Smilende og hjertelige. Og som de gode venner, de er, så er Christian altid en mand, der har sin formands ryg, når han er i knibe. Lars Løkke Rasmussen, hvad er dit eget indtryk af bogen? Det er en interessant bog. Vi hørte lige, at Lars Christian Lilleholt, da han gik ind, sagde, at der ikke var noget overraskende i den her bog. Blandt andet ikke det, at Christian Jensen, han ligesom har været en slags edderkop i hele det stormløb, der var imod dig. Det er det, man kan sige om Christian Jensen. Han har altid din ryg. Og et andet bevis på det, det er den her artikel fra Ekstrabladet, hvor man rigtig kan se, at de virkelig hygger sig i Venstre. Men hvis der er noget, vi i den grad lærte i 2014, så er det, at Lars Løkke han har en formål til at flyde ovenpå som en anden krukprop og altid lige ride stormen af. Han er det måske, man vil kalde en vindertype. Og hvis der er noget, der næsten er sikkert her i 2015, så er det, at Lars Løkke Rasmussen formodentlig bliver landets næste statsminister, inden året er omme. Og hans holdning kender vi ret godt. Jamen, så står vi her jo igen. Jeg synes, statsministeren læser flot fra land med at rose noget, vi har gjort sammen. Endnu en ting, vi har gjort sammen, nemlig aftalen om, at vi efter et valg.